have løjser alle sammen. Og lol. Undskyld. Åh, det fortsætter. Nå, så er vi her. Og Minecraft-lyden alt for højt. Nej, i dag, der skal vi sgu spille videre på Let's Play. Oh, fuck. Det har vi ikke fået gjort i rigtig lang tid nu. Og det må jeg sgu undskylde. Jeg har været på sommerferie, som sagt. Oh, fuck, en musemat også. Nej, men jeg har været på sommerferie, som sagt. Og kom hjem her i forgårs, tror jeg det var. Og setup-videoen, ej, den kommer sgu også snart ud. Det skal jeg sgu nok få lavet. Der. Ej. Og jeg tror, det hoppede ud over. Men som sagt, der er 1,3 kommet ud. Og det... Det er sgu meget nice. Kan man lige bare tage den herfra? Jamen, jeg skal lige tage den her op. 2. Au. Selvfølgelig har vi ikke nogen skov. Ja. Ej, skovle? Ej, det lyder ikke. Skal der ikke plante flere træer? Jeg skal også have en idé til, hvad vi skal bygge. Og vi ikke, hvad jeg selv skal bygge. Jeg tror, hvis jeg skulle bygge, så skulle jeg måske lige have en pickaxe først. Så giver vi det der diamond. Hvorfor laver jeg så mange sticks? Vi havde iron, en iron. Lol. Skal vi gå ud og... Eller jeg skal lave det her støv i mit inventory. Skal vi lige lave en skov? Nu burde chancen også loade. Alt det, hvor vi ikke har været, der burde loade chunks. Det vil sige, at det, hvor vi ikke har været, for eksempel langt over, der har vi jo ikke været endnu. Så der vil chunksene ikke have været loadet. Der kan stadig godt vokse alt det der nye tempel og sådan noget. Loading problemer. Vi kunne selvfølgelig også lave mine i vores hus. Jeg ved det skal vi ikke. Skal vi gøre det?
Lad os lige prøve at gå lidt op i det der. Skal også lige have et tjek. Godt. Jeg har bare ikke noget svært. Lad os se om der er noget derhen af. Ikke noget. Oh my god, they killed Kenny. That's not a joke. No. Som sagt, som jeg har sagt sygt mange gange, at velkommen til at skrive kommentarer om, hvis jeg er der til, hvad jeg skal bygge. Ja. Så vi kan lige gå ned i det her hus og se om vi har noget. String. Ja, det skal blive vågen. Vi skal lave noget pynt. Nå, vi skal trappe den ned, så. Så vi kan få såret. Jeg gider ikke de monstre, mand. Vi kan lige lave et stone sværd, så. Jeg tror bare, vi laver to. Ja, endelig. Det tog sin tid, og nu har jeg så glemt at sætte tid til. Lad os se, vi stopper om 4 minutter. Har der meget godt lave. Lad os se, tage lidt skud ud af ryggen. Jeg hørte en Enderman. Skal det op? Der hvor vi bor. Jeg vil faktisk bare hellere spise det run flesh. Hopper vi lige over for det her. Super canes. Right there. If you didn't know. Og så går vi bare ellers videre. Jeg tror vi bare, vi tager op her. Au. Hmm.
Okay, vi laver en mine et eller andet sted. Her. Nej, vi laver den dør. Ah, det gør vi ikke. Jeg skal nødt til vores farm. Lidt vokser den der. Åh. Kan du... Det bliver for ret lavt. Og sådan der, det er god. Så er det bra. Så siger jeg det igen. Der skal der være vand. Det får vi til den tid. Men jeg tror også, vi skal til at runde af nu. Når vi har hugget det her træ. Minecraft 1,3. Det er dejligt. Men... Ha' det godt, indtil vi ses næste gang. Peace.